Det kan være, at jeg skal tage noget for Gud taler ud først, måske. Jeg ved ikke rigtigt. Skal jeg gøre det? Altså, selvom den her i virkeligheden jo både foregår før og efter Gud taler ud, så synes jeg lidt, at jeg tager lidt for den, fordi det er jo blevet lidt sådan en nøgleroman for mig. Jeg har lidt, når jeg har læst op om min far, så kan jeg tillade mig at læse alt op. Det glæder mig meget. Det er meget sjovt, når jeg læser op af den her bog, så er der nogen, der siger, at når de har læst bogen, så synes de, at min far var et forfærdeligt, uhyggeligt menneske. Mens andre siger, at han var da en fantastisk givende mand og et dejligt menneske. Og jeg hælder bestemt til den sidste version. Jeg synes, det var en fantastisk barndom, jeg havde. Og der går faktisk ikke en dag, hvor jeg ikke savner det der mærkelige væsen. I virkeligheden også savner min mor, men sådan ved I jo, sådan er det jo med familier. Så er det fedt, man kan hive det frem og læse det højt hele tiden. Jeg starter fra starten af. Jeg kalder ham Gud. Jeg ved ikke, om jeg lige skal forklare, hvorfor jeg kalder ham Gud. Det kan jeg godt gøre. Altså sagen er jo lidt, han havde en mærkelig vane med, han var jo psykolog, min far. Men havde en sjov vane med, jeg ved ikke, om det var faktisk fordi, fra hans kostskoletid, eller hvad det var, men når vi som regel havde slået os også børn, så i stedet for at give os plaster på, så begyndte han at citere Det Gamle Testamente. Og det synes jeg på en eller anden måde var meget passende for ham, og så ligesom ophøje ham, om ikke til ham Gud deroppe, så en form for villavejsgud, det kan man godt sige, han var. Menneske, der i hvert fald kunne nedkalde fantastiske forbandelser over andre. Ja. Gud køber hus. En dag ser Gud en notits i avisen. Eller også er det hans ven Mugi, der via sit job som kongelig foged får nys om et sommerhus langt ude bag en skov i noget, der hedder Rigskov. Sikkert efter skoven. Gert Lillian, det er min mor, vil ikke med. Hun mener, det er et skråplan. Og Mugi har jo så mange idéer, selvom han er et nobelt menneske, der har en kat, der vinder priser, og til med er indendørsmester i skak. Og hvor skal de dog få pengene fra, indvender Gert Lillian? Så Gud tager selv derud. Og nu viser det sig faktisk at være et hus. Et rigtigt hus på en grusvej mellem næsten ene sommerhuse. Og familien, der boede der, er vist nok i fængsel. Og hele bagsiden af huset er fyldt med søm op ved det øverste træværk, fordi ham, der ejede huset, var så bange for tordenvejr, at han hver gang det lynede, kravlede op ad en stige og hamrede et søm i huset. Så meget desto mere menneskeligt synes Gud, at huset er. Så er her jo boet psykosomatiske væsener før os. Bag i flyttebilen sidder Guds familie. De kan ingenting se for flyttegods og krokodilletæpper, og de kan hverken komme frem eller tilbage. I kommoden ligger den nyfødte yngste, mens de tre store klatrer rundt og rundt som løver i et flyttebur. Det eneste de mærker er lastbilens slingren og bremsernes hylen, når den holder for rødt. Hvor kører du os hen, far? Råber de store, men Gud kan ingenting høre fra førerhuset. Og lastbilen brøler og brøler, lige indtil den holder op og afløses af et uhyrligt fuglekvider og en bagklap, der smækker op. Så kan I godt komme ud, råber Gud. Men der går 20 minutter, til der er båret tilstrækkeligt med gods ud, til de kan komme ud. Nu står de så med sovende ben, og lastbilen brøler og brøler, det har jeg lige læst, undskyld. Nu står de så med sovende ben, og lastbilen brøler og brøler. Og Gert Lillian bliver lykkelig overrasket, da hun ser huset. Jamen, det er et forsysende hemgyffe. Og sådan talte min mor ikke helt, men næsten. Jo, svarer Gud stolt. Der er jo lidt hister her, men sådan noget kan jo ordnes. Og det får Gert Lillian til at kigge stolt på sin mand. Endelig bliver der plads til deres møbler igen, for der var jo lidt trangt i lejligheden inde i Pip-kvarteret, selvom navnet var godt, siger Gud, og kigger på en flagstang i sommerhushaven overfor, hvor der sidder en skovdue og kurer. Hvad står der på den låge? Olsen, ja vel ja, så ved man det. Og derovre, hvad står der der? Mikkelsen. Mm-hmm. Flyttefolken med pruster og stønner. Tag en bajer, folkens. Gud har tid nok. Han bærer ingenting, bortset fra selve jorden, altså. Altså min far havde det lidt med at være psykolog til hverdag, og så i weekenden, så var han også psykolog, men så var han også beruset.
Og nogle gange kunne vi godt have lidt svært ved at få ham i seng. Men vi skal lige have et par tekster om det også. Gud er faldet i søvn i havesofaen ude i sin nye have. Gert Lillian har flere gange været ude for at vække ham. Men Gud er bare sovet videre. Så Gert Lillian har været nødt til at dække ham med forskellige tæpper og Guds hvide bøllehat. Og det er ikke fordi det er koldt i vejret. Tværtimod, det er hedebølge. Og solen bager ned, og Gud koger. Men er simpelthen ikke til at vække, før han vågner af sig selv og mærker, hvor forbrændt han er. Georg, råber han. Hvem har placeret mig her? Hvem har placeret mig så tæt på solen? Stakkels lille Øffe, siger Gert Lillian. Du ville se stjernerne i morse. Visse vasse, brøler Gud. Aldrig har jeg hørt mage til mere åndssvagt. Skulle jeg ville se på stjernerne? Mage til Gallimatias. Men Gert Lillian lyver aldrig. Det er Guds hjerne, der spiller ham et pus. Rør mig ikke, skriger Gud, som sandt at sige er forfærdelig rød. Tænd vandsprederen, kone. Og der sidder Gud så resten af dagen, lindret af vandspreder og kodimagnyl, mens de ældste sønner chikanerer ham med at folde vandslangen, så Guds ryg får færre livsvigtige dråber. Rasende udslynger Gud ordre, men han kan ingenting gøre, før mørket falder på, før vinden bliver køligere, før huden størkner igen, og Gud kan træde ud af sin lerform. Ja. Der skete noget mærkeligt noget, da jeg skrev den her bog, at skifte min fars navn ud med Gud faktisk. Men det hele faldt på en eller anden måde i hak, fordi jeg har været nogle gange ude at læse op i sådan en menighedsrådssammenhæng og sådan noget. Og så siger det er utroligt, du kan din bibel, siger de så. Og det er det mærkelige i virkeligheden, det er fordi jeg har min fars stemme inde i mit hoved. Det er jo der, det kommer fra i virkeligheden. Ikke? Så, ja. Nå, men vi har svært ved at få min far i seng. Den skal I også lige have. For den er 100% sand, faktisk. Gud skal i seng, men Gud vil ikke sove. Guds fingre er gule af cigaretter. Og hver gang Gud lover, at nu rejser han sig, skal han lige have en ny smøg. Og så falder han jo hen. Og til sidst er næsten det hele aske. Og Gert Lillian siger, nej, nu måste du i seng, Øffe. Men Gud vil ikke i seng. Der foregår lusk, råber han. Rør mig ikke. Og kroppen er tung. Og Gud synes jo på en måde, man vil støde ham for tronen. Og timerne går. Og Gud skal jo på arbejde i morgen. Og Gud ser skrækkelig ud. Og Guds hjemmejakke er farlig, fordi den kan brænde af. Men så får Guds søn fat i Guds ene arm. Og så snakker han vrøvlesnak med Gud. Og så går Gert Lillian foran og synger Lucia-sange på svensk. Gjorde hun faktisk ikke sådan, Santa Lucia. Og så går Gud langsomt og dinglende ind i sengen, hvor han falder op som en byld i kolde dyner, mens Gert Lillian takker sønnen, og sammen går de ud og drikker kakao i køkkenet, mens Guds dør står på klem og afslører en enorm gudesnor. Men det er jo lidt mærkeligt, fordi når man skildrer sådan et menneskes liv som min far her, ikke, så er det jo nedslag. Ikke? Og det er lidt lusket at skildre et helt liv på 113 sider. Men jeg skal være helt ærlig, tror jeg faktisk, at min far ville være stolt af det her portræt. Han ville måske ikke være så stolt af, at jeg læste højt om ham i Præstø. Nej, undskyld, i Præstø i Næstved, men tæt på Præstø. Men på den anden side, så tror jeg, at han synes, det er meget ærligt. Så undskyld far, hvis du sidder deroppe. Jeg prøver at lade være at skandalisere dit navn. Ja. Skal jeg tage lidt mere herfra? Gud ligger i sin seng på siden. De yngste har fået besked på ikke at forstyrre ham. Men det er jo det, der er det spændende. At Gud ikke vil forstyrres og ikke kan forsvare sig, fordi han ryster og har sure opstød. Og planen går ud på, at de har de her papkasseskibe, som de skal skubbe ind under Guds seng, mens de visker, har du en motorcykel, far? Det var sådan åbenbart, hvor stærkt det ville være sådan noget sjælenedbrydende at sige, har du en motorcykel? Jeg ved ikke hvorfor. Har du en motorcykel, far? Og Gud ligger helt stille, så sønnerne kommer fint ind i soveværelset i deres papkasser. Og ind under sengen kommer de også. De kan høre et brev med hovedpinspillevand bruse i et glas på Guds bord. Og Gud han snorker angstens snork. Og drengene bliver mere og mere modige. Det handler nu ikke bare om at spørge Gud, om han har en motorcykel.
men om at sejle helt hen til Guds næse og lægge ølkapsler tættere og tættere på Guds store, åbne mund. Og det er utrolig morsomt, lige indtil den yngste søn kommer til at trutte i det her horn, han har monteret på skibet, mens storebror er ved at fastgøre en kapsel til Guds mund. Og det er jo skrækkeligt at se ind i Guds forpinte røde øjne, og ligesom høre hans jetturbine vrede hisse sig op. Og sønnerne er så befippede, at de flygter ind under sengen i deres skibe, mens Gud råber og skriger og truer og råber på Gert Lilian. Få de infame unger ud af mit hus! Få dem ud, siger jeg. Men det var timer før sønnerne til at komme ud. De sidder bare der i mørket i deres papkasseskibe under sengens jernfjedre og er helt stille, mens Gud raser og sender sine kraftesløse arme ind efter de formastelige, drillesyge børn. Ja. Det er meget uhyggelige historier, nogle af dem, men de er nok mere uhyggelige, end de egentlig var. Men det er jo fordi, jeg godt kan lide dramaet i det. Jeg tager lige den sidste herfra, tror jeg, og så kan vi altid vende tilbage til den. Fordi min far havde han var en af de tidlige uddannede psykologer her i landet. Birte var en af de andre, hun sidder derovre. Jeg har lige mødt hende faktisk. Spændende. Undskyld Birte, jeg snakker om dig. Og min far havde så måske en lidt, jeg ved ikke om det var en uheldig vane, jeg ved ikke om det var noget, som man praktiserede dengang, men han kunne godt lide at invitere sine patienter hjem i weekenden og behandle dem med øl. Og det var måske ikke altid så heldigt. Vi mødte mange spændende mennesker derhjemme i hvert fald. Gud har fået et læs kondomer af sin ven Fyrsvampen, der arbejder på havnen inde i Aarhus. Vi taler ikke om noget lille læs. Vi taler om en enorm kasse af træ med kondomtegning udenpå, som Guds finske ven har fragtet på sin lille knallert inden fra byen. Men det er ikke noget særsyn, for Gud har modtaget de mærkeligste ting i kasser af Fyrsvampen. Og når nu manden finder en glæde i det, kan Gud jo ikke sige nej. Kan du ikke bare stille dem op bagved, siger Gud. Og så stiller Fyrsvampen de 30.000 kondomer ud under handtaget, hvor der i forvejen står en kasse med japanske gummistøvler til japanske fødder størrelse 23. Og det er jo ikke så slemt endda, når bare han ikke kommer med nødder. Gud har engang besøgt den glade finde i hans lejlighed, og der var hele lejligheden dækket af nødder, som man knaste og væltede i, når man skulle på toilettet. Men det var i Fyrsvampens unge dage, hvor han også læste til læge. Lidt modenhed er der trods alt kommet over den store mand fra det fjerne land. For eksempel kommer han netop nu anstigende med en 5 liters vindunk og 2 røde bånd, han har indspillet til Gud med Shade og Eddie Skoller og nazimarscher. Hvilket ikke just gør Gert Lilian mere glad for Fyrsvampen. Det var meget spændende episoder dengang, synes jeg. Jeg har faktisk lige fundet båndene derhjemme. Jeg må ikke spille dem for min kone. Hun siger, at jeg er besat nok af min far i forvejen.